Velkommen til den her lille video om at være guitarist i brassband for en dag. Jeg har pakket alle mine ting og sager, min forstærker, min guitar og mit board, og venter på, at min skønne forlod kommer og henter mig. Hun kommer heldigvis lige der, trillende ind i poloen. Hej skatte. Og så er vi ankommet til Café Smagløs Randers, hvor at vi er ved at gøre klar. Thomas er ved at styre trommer, August tester bassen, og Rasmus er ved at stille sit udstyr an. Det er der, jeg skal stå. Det er mig, der er guitarist. Og her er vi i gang med at øve en ny afslutning til et Queen-nummer, der hedder Want to Break Free. Rasmus laver en del musical og teater, og er super dygtig til at få implementeret de her musical ting i slutningen af numre, eller midt i, eller i starten, til det lyder lidt mere spændende, og der kommer nogle gode musikalske ting ud af det. Så nåede vi hjem til mig, og vi fik lige et glas rosévin. Vi havde en masse ting, vi skulle have snakket om i bandet og have vendt, og vi har et par gode jobs her det næste stykke tid hen over sommeren, så der skulle lige snakkes setliste og gøres klar. Så er vi i gang med jobbet på Café Smagløs om aftenen. Vi er i gang med her med et Thomas Helmig nummer, og det er folk bare altid glade for. Et af de nye numre, vi havde øvet tidligere på dagen, det var det modsatte med Mumle. Det var fedt at få det på setlisten. Det er et mega godt nummer. Der er både til de unge og til de gamle. Hun er nærmest blevet folkeeje nu, så det er jo bare mega fedt. Og jeg synes også, vi spillede det rigtig godt for i aften. Jeg nåede lige at fange gutterne her bagved, og de spillede også bare dejligt. Vi havde en god aften, og det var et godt job. Rasmus han når lige snige sig med ind i kameraet. Han har altid været glad for det kamera. Det var mega fedt at spille, og tak fordi I ville følge med i den her lille video om en dag som musiker i brassband. På gensyn.